Hvad er det for et fag, I har valgt at gå til her i familieskolen? Vi har valgt at gå til babyrytmik. Ja. Ikke også, Anne-Mone? Hvor længe har I gjort det? Det er 4. gang, tror jeg nok, vi er. Eller måske er det 3. gang. Det kan godt være. Hvad har fået jer til at vælge det? Jamen altså, vi vil gerne lege sammen og have noget musik og noget samvær med nogle andre børn. Og det synes vi, det kan man få, når man går til babyrytmik. Og så bor vi i København, og familieskolen har et kursus her på Nørrebro, og det har vi så valgt, at det passede godt til os. Så I bor i nærheden, eller hvordan? Nej, vi bor på Islands Brygge. Okay. Så jeg er på barselsorlov her i november og december, så det har også ligesom været en ting, vi har taget fat i for at have noget nyt input nu, hvor far skulle på banen. Så det er vores lille fælles udflugt, ikke også? Så det fortsætter nogle gange endnu så? Ja, det fortsætter i nogle måneder endnu.